Ja, vi skal tale mere skæbne nu på en dag, som jo for mange vil mene måske endda har været en skæbnesdag for SF. Men nu skal vi tale om, hvad skæbnen egentlig er for en størrelse. Og til det, der har vi jer to. Du er psykolog, Jakob Mosgaard. Og så har vi dig, du er filosof, Anders Fogh Jensen. Og Anders, hvad er skæbnen for en størrelse? Altså skæbnen, det er en fornemmelse af en større nødvendighed, eller en større orden i verden, end man lige kan se fra et individsynspunkt. Altså Ødipus kunne komme ud for nogle forfærdeligheder. Når han ser det for sit liv, så ser det ud som om, at det er helt tilfældigt, og det er noget forfærdeligt, men der er noget, der må oprettes. Der er en orden, der må oprettes, som går over flere slægter. Så det er en tro på, at der er en orden og en nødvendighed i verden. En orden og en nødvendighed, men for os som mennesker, hvad betyder det egentlig, at vi kan sige, at der findes den her idé om skæbnen? Altså for nogle mennesker, der betyder det, det er i hvert fald min erfaring, at så betyder det en ro og en mening, en tiltro til, at der er noget, der hænger sammen. Og den negative side er selvfølgelig, at man kommer til at blive fanget af ideen om, at man ikke selv er aktør i sit liv, men at der ligesom er, individet ingen betydning har. Så alt det dårlige, der hænder i sit liv, at det var bare skæbnen, der ville det, at man så ikke handler, ikke? Eller hvad? Jo, altså mange af dem, jeg taler med som psykolog, de er nogle gange ude for problemer, som de ligesom tilskriver en diagnose, eller en personlighed, de synes, de har, eller nogle andre ting, som på en måde er det samme lidt som skæbne orientering. Men det er vel også det der, vi taler det der med, at man har en heldig dag, eller at noget ligger i kortene, der er sådan uafvendelige ting. Ja. Er skæbnen ikke et ret konkret størrelse på mange måder? Fordi der er vel altid ting, der er uden for vores kontrol. Ja, og vi vil gerne tro, at i vores tid vil vi gerne tro, at vi kan kontrollere vores liv. Men der er på den ene side det her med nødvendighed. Du kan ikke gøre andet, end som de gamle filosofer sagde. Skæbnen slæber den modvillige, ikke? Og guider den velvillige. Og så på den anden side, så er der også det her med en element af tilfældighed. Ikke? Når vi for eksempel er bagud 2-0 i pausen på mit fodboldhold, så siger vi, men bolden er rund, alting kan ske. Ikke? Så, så kuglen er også sådan noget, at der kan ske noget tilfældighed. Så det, som Jakob taler om, at mennesket kan gøre noget, det ligger sådan et sted mellem, at det tilfældige sker, og så at det må ske. Men hvad så, hvis man for eksempel får lagt kort, skæbnekort og sådan noget, og lader sig styre af, hvad den skæbne så end måtte være? Er det farligt, eller er det virkelig det, vi gør på en eller anden måde alligevel hver dag? Altså, sådan som jeg ser det, så er det utrolig få mennesker, selv dem, der får lagt deres skæbnekort, som følger dem. Altså, folk ser det som en bekræftelse af noget, de i forvejen tror på. Altså, man kan læse skæbnekort er noget, hvor man kan læse alting ned i, så Jeg tror alligevel, at vi har brug for en eller anden form for, at det hele ikke bare er tilfældigt, fordi det tror jeg nogle gange er det meningsløse. Altså, hvis jeg skulle giftes med en pige, så ville jeg jo ville det være en forfærdelig tanke, at det var helt tilfældigt, at det kunne være 10.000 andre. Og de mødtes i en grund. Ja. Og det ville være endnu mere forfærdeligt, at hun kunne have mødt 10.000 andre. Men når vi hører maestroen hernede sige, han siger, at skæbnesymfonien, det er fra mørke til lys. Beethoven taler om, at skæbnen banker på. Det lyder jo også sådan om, at skæbnen er noget, du kan bearbejde. I hvert fald, at skæbnen kan også være noget lys. Altså, bearbejdningen består i at acceptere, at skæbnen sker. Og hvad kan man sige? Venindernes job til det her bryllup, det vil være at sige, hey, det var jo nødvendigt, at de må møde hinanden. Ikke? Og, det var skæbnen, der ville det. Så det kan både være det gode og det dårlige, men bearbejdelsen består i at acceptere. Det er nødvendigt. Ja. Og hvad med de psykologiske briller? Er det så også, er skæbnen så også lige med lys? Rigtig mange oplever jo skæbnen som lige med fastlåsthed. Ikke? Altså, at det ligesom er det, der gør, at de ikke selv kan gøre noget. Ikke? Men samtidig er det selvfølgelig også, skæbnen kan også være, der er fuldstændig enig med dig, Anders, at det er også der, hvor man accepterer. Det er også der, hvor man siger, okay, det er jo ikke mig selv, der er ansvarlig for al min egen lykke. Altså, så er der også et opgør med den anden tendens i tiden, ikke, som handler om, at man skal bare tage sig sammen, eller at du kan blive lige, hvad du vil. Og det er jo ikke tilfældet for alle mennesker, selvfølgelig. Fordi det, du taler om, er jo også en slags de vilkår, vi er underlagt. Ikke? Og netop de vilkår, vi er underlagt. Bare her i sidst, vi skal have noget om videnskab om lidt. Men genetik og det der med pludselig, at man siger, at i gamle dage var det miljøet det hele. Ja. Nu er det, siger alle, det er slet ikke miljøet, det er arven det hele. Ja. Er arven ikke også skæbnen? Jo, altså det er vores moderne naturvidenskabelige variant af skæbnen. Det er at sige, okay, du fik de her gener. Og det, der så bliver det psykologiske spørgsmål, er, hvad skal jeg så gøre med det, jeg er blevet kastet ind i? Ikke? Så, ja. Jamen, det er rigtigt. Altså, men jeg vil nok mene, at fokus på miljø kan indeholde lige så meget skæbnetanke. Ikke? Altså, at fordi du er født i den og den klasse, kaste nærmest, ikke, så bliver du det og det. Ikke? Så opgaven bliver at træde lidt ud af arv og miljø.
diskussionen og ind i noget, hvor man opdager, at man kan gøre oprør mod nogle af de ting. Mm. Tak. Ja, men dermed får man så netop også frihed og ansvar, hvis man kommer ud af nødvendigheden. Ikke? Ja. Tak fordi I kom, begge to. Tak. Så tak.